Hør, så er det sånn. Så skete det vist igjen. I går, den 1. februar, der sagde de, at der ville komme en ny snestorm. Og det gjorde det så. Så nu tog jeg over til skolen. Vi havde terminsprøve der, så vi stod bare der og fuldstændig og tabede det hele. Og ja, og så kommer læreren lige pludselig og siger, nu er vi fri. Altså, jeg tænker bare, nå okay, jeg er fri, fordi at der kommer en snestorm på vej. Men det er også fordi, at nogle af os, de skal køre rigtig langt, og busser, nogle af bustiderne, de kører ikke mere, så ja. Så det er sket vist. Og man siger faktisk også, at i morgen, der får man snefri igen, altså fra skolen af. Så ja, jeg vil bare lige høre, hvordan det går over hos jer i København, eller et eller andet sted i Fyn, eller et eller andet sted. Så ses!